Meget lille del.
Sådan en lille dal. Det er mega dejligt, at I er kommet, og I ser pæne ud. Så tak for det. Og først vil jeg godt lige sige tusind tak til to live friends, jeg ikke har hørt før, som jeg havde glædet mig rigtig meget til at høre i dag, og det var mindst lige så godt, som jeg havde forventet, det var. Til Vogel Blusher og The Polar Chef, dem synes jeg lige skal give en ekstra hånd, det var mega lækkert. Og til alle jer, der ikke, eller som ikke kender mig, som er kommet fra her i andre bands, så spiller jeg i dag, fordi at jeg udgiver min første EP. Jeg ved ikke, hvad EP betyder, men det er i hvert fald færre sange end på et album. Og den findes princippet ikke. Den er kun på internettet. Så altså, men altså, jeg synes lidt, vi skal fejre det alligevel. Nu er numrene der. Og I kan høre dem gratis på Spotify, så jeg ikke tjener en krone. Er det ikke fedt? Det må man skulle sige. Det er ikke mere. Ja. Jeg vil spille alle sangene fra den EP og nogle andre sange, jeg har skrevet. Jeg håber, I kan lide det. Oh.